holdt op. La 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 la. Nej! Oh, jeg bliver skør af hende. Jeg kan godt forstå, at du ikke bliver reddet, Sophie. Alle er glade for at være fri for det rædsomme yleri. Vil du falde ned? Så værsgo. Hold så op! Oh, hvis jeg ikke skulle bruge dig som lokkemad, ville du ende som dragefoder! Bussemand, du kan ikke fange mig! Jeg har fanget dig! Du sidder faktisk i et bur, og du ved det! Jeg må have fat i den amulet, men jeg ved ikke, hvor Emily er, og jeg kan ikke koncentrere mig, når hendes skøre søster synger hele tiden! Total party remix! Bum bum da ba du ba du bu bu! Min portal! Nu det er nok! Dublin! For den pige væk herfra! Tag hende med til Goblinbyen, eller hvor som helst. Bare jeg ikke skal høre på hendes hyleri! Lige hvad jeg håbede på. Jeg kan ikke åbne portalen uden den piges amulet. Men de fordømte elves holder mig på afstand med deres dumme forenede magi. Jeg har brug for noget, der er bedre end dem. Noget, der er større. Jeg har brug for... trolde! Åh, men de kan være så hissige. Som om jeg vil prøve at flygte. Vi skal jo bare ud på en lille udflugt, ikke? Det bliver sjovt! Hvis jeg brugte trolde, kunne jeg ikke koste rundt med dem, ligesom jeg kan med dig. Der kan man se. Det er jo lige, hvad jeg har brug for. Toflin, lav mere af den trylledrik og giv den til alle goblinvagterne. Når de irriterende elves kommer, så har vi en stor overraskelse til dem. Hey, døren står piv åben. Bare det nu ikke er en fælde. Shh, denne vej. Hurtigt. Vi kommer nu, Sophie. Der er ekko her. Huh? Har jeg ikke et øje? Bare rolig. Der sker ikke noget. De små goblinfyre kan ikke stanse os. Se her. Hvad med de der ikke helt små goblinfyre?